Her er Jesper og Anders. De er to glade drenge, som godt kan lide at løbe. Rigtig meget. Og rigtig langt. Og konkurrere. Det er de faktisk rigtig gode til. Men de kan godt lide at løbe mod lidt flere. Og mod dig. Så derfor må du hellere melde dig til Ordet og Israels sponsorløb, så du kan slå dem. Begynd at træne, så du kan blive lige så god som ham her, eller ham her måske, eller måske de her. Ah, okay, vi må nok hellere holde en vis standard. Meld dig til, gå i træning, og vis så de to, at du godt vil løbe en god tur med dem.